Nu skal jeg finde ud af, hvordan det er, jeg kan hjælpe dig med at få en bedre økonomi som hjemløs. I Danmark er der omkring 6.000 hjemløse, og det er en god chat. Halvdelen af dem har cirka en uddannelse, og halvdelen af dem er ikke afhængige af noget. Det er nemlig dig, vi snakker til. Det er dig, vi gerne have ud og stable en hverdag op. Og det vil vi gerne så vidt muligt prøve at hjælpe dig med her. Så vi har lagt nu et skema op for at vise, hvordan det er, at dit budget kan ligge. Også med alle de afgifter, vi ved, I allerede har. Vi har allerede snakket med nogle af jer om, hvad for nogle afgifter I har. Så det vil sige, at vi kan hjælpe jer endnu bedre med den erfaring, vi nu har taget til os i forhold til det. Sådan vi rigtig gerne vil gøre det for dig, det er egentlig, at vi allerede har lagt et program for dig. Både omkring mad, både omkring beskyttelsespenge og vaskning af tøj. Vi har i det hele taget gjort så, at det hele er rigtig nemt for dig. Så det er, at du kan bare fokusere på at komme videre i livet, arbejde og gøre det helt rigtigt for dig selv. Så nu er det begyndt at regne. Så det vil sige, at vi vil egentlig rigtig gerne komme hjem nu og vise jer, hvordan det er, den her mad nu kan være så billig og så næringsrig som muligt. Så det tænker vi, det gør vi nu. Så i forhold til det her med at kunne lave en ordentlig omgang mad, så man har energien til dagen, det er for eksempel, at så har du sådan en ting som bacon, som du så kan bruge til aftensmad, som giver så sindssygt mange kulhydrater, også har en rigtig god fedtmasse, så det er, at du har noget ekstra, du kan varme dig på, eller i det hele taget bare have. Så det er en rigtig god ressource at have på den måde set til at kunne lave aftensmad med. Så har du sådan en her ting som kopnudler. Kopnudler er også en helt normal god ting, og der skal man egentlig kun bruge elkæde. Det giver en hel masse kulhydrater, og det giver også en smule, hvad kan man sige, nogle andre fibre og lignende ting, alt efter hvad for noget man vælger. Det er også en rigtig god ting. Så sidst men ikke mindst har du en rigtig god ting som gulerødder, som simpelthen giver så sindssygt mange vitaminer. Det gør at kroppen får rigtig mange af de her vitaminer ind, som kan gøre, at du kan vokse og gro dine muskler og blive sundere. Når du så om noget tid er begyndt at følge de her råd lidt mere, så vil du også se, at du begynder at tjene nogle flere penge og spare nogle flere penge sammen. Du vil blive mere kvalificeret til et arbejde, og du vil så også godt kunne stable en fremtid op for dig selv. Så det vil sige, til sidst vil jeg egentlig bare gerne sige held og lykke.